Kender du begrebet responsive web design? Hvis ikke, så kig med her og få et hurtigt overblik over et begreb, der kan være afgørende for din succes på nettet. Men først skal du lige have nogle facts og tal, der kan give dig en indikation af, hvorfor responsive web design er så vigtigt at være opmærksom på. I 2013 var der sådan cirka 1,2 milliarder mennesker på verdensplan, der brugte en mobiltelefon eller tablet til at gå på nettet. I 2013 steg den del af den samlede internettrafik, der kommer fra mobile enheder, til over 20%. Det forventes, at over 50% af al internettrafik i 2015 vil komme fra mobile enheder. Men selvom internettrafikken fra mobile enheder er steget så eksplosivt de seneste år, så glemmer mange website-ejere desværre at tage højde for, hvordan deres website ser ud på f.eks. en smartphone. Prisen for den lille forglemmelse kan betyde, at over 20% af de besøgende vælger at gå til en konkurrent på grund af en dårlig brugeroplevelse på website. Og hvem har råd til at tabe over 20% af deres samlede antal potentielle kunder? Det er her, responsive webdesign kommer ind i billedet. For det responsive webdesign gør, er nemlig at tilpasse webdesignet på et website til forskellige skærmstørrelser, så man sikrer sine besøgende den bedst mulige brugeroplevelse, lige meget om de besøger websitet fra en smartphone, en tablet eller en PC. Med responsive webdesign behøver man ikke at lave et decideret mobilsite, men trækker i stedet på det samme indhold som det normale website, som så bare bliver præsenteret så hensigtsmæssigt som muligt, afhængig af hvilket device websitet skal vises på. Derved slipper man også for at skulle tilføje og opdatere indhold flere steder. Hos Vestjysk Marketing har vi stor erfaring med at udvikle websites, der gør brug af responsive webdesign. Vi viser dig gerne eksempler på gode kundeløsninger, som har løftet brugeroplevelsen, og vi er altid klar til at tage en snak omkring netop dine muligheder. Så kontakt os allerede i dag, hvis du vil vide mere om responsive webdesign.